Mette Frederiksen og regeringen. Jeg vil gerne kunne tage det her seriøst og alvorligt. Det her med, at vi skal passe på hinanden. Og det gør jeg også gerne på min personlige måde, især når jeg i forvejen lige har været udsat for. Jeg vil også gerne lige sørge for, at I indrømmer, at vi altså også lande her i Danmark, altså vi har også landsdel i Danmark, vi skal tage højde for at blive hensyn til, at vi har første prioritet. Jeg ved godt, de godt kan lide, men I bliver nødt til at flyttes væk her fra Jylland af, når det er, vi har altså også landsdel i Danmark, og vi bliver nødt til at flytte dem væk her fra Jylland af. Jeg har ikke noget mod dem som sådan, jeg vil gerne passe på samfundet på min personlige måde. Jeg passer på også at bringe de jyder, skære mig af, sørge for, at de bliver fjernet her fra Jylland af, og sørge for, at de ikke får noget valg på det her område, da vi står i alvorlige situationer. At vi bliver nødt til at flytte for folk, vi bliver nødt til at sige, og I bliver nødt til også, jeg ved godt, det er svært på handicapområdet for jer handicappede og jer ældre medborgere. Det her, det bliver også svært for jer at forstå, at de kan ikke komme ind og passe på jer. Det kan de ikke. De her personale, de bliver også nødt til at tage hjem. De bliver nødt til at tage hjem. Der er ikke nogen, der skal være særlige over for nogen her, Mette Frederiksen. Det er vigtigt, at i de mindste detaljer, vi går ned i det mindste detalje med at passe på hinanden. Det er vigtigt at nedskære alt arbejdet for både der, hvor der er ikke nogen, der skal have hjælp til noget som helst. Når vi alle sammen, vi skal stå og passe på hinanden, og passe på sig selv. Og så er det vigtigste redskab, det er, at man bliver nødt til at blive pillet ned på alt det, man godt kan lide. Lige meget om du kan lide at komme på arbejde her, du bliver nødt til at pilles ned. Der er ikke nogen, der skal have særlige tilladelse. Jeg ved godt, det er svært for jer handicappede. I bliver nødt til at skille få en vugte. Vi står i alvorlige situationer. Åbenbart, hvis jeg også skal tage det her alvorligt, så bliver man nødt til at samarbejde over med enten, som vi piller alt, hvad man godt kan lide. Hvis nogen godt kan lide at bo i Jylland, men det kan ikke komme til at ske, når vi står i alvorlige situationer. I bliver nødt til, at I får ikke noget valg på de områder. I bliver nødt til at flyttes rundt, fordi vi har landsdele til alvorlige situationer. Fordi selvfølgelig skal det ikke gå ud over os her i Jylland. Jeg passer på os jyder. Det er sådan en holdning, jeg har. For eksempel Mette Frederiksen. Ligesom folk har også deres holdninger. For eksempel, bare på grund af en Sofie-sag, som hendes barn stod bag, det skal ikke gå ud over det og det og det og det. Og når indgangsskridet bliver selv i regeringen, med at lade dem, der har en dom, og lade det gå ud over os her i Jylland. Det er også en holdning, man kan have til samfundet. Man skal blive bedre selv, så bliver vi andre også automatisk bedre. Jeg vil bare sørge for, at det har stået på længe, at de kan rykke sig, og de har ikke fjernet deres ting her fra Jylland af. Vi var her først, og der viser I bare hensyn. Jyder for jyder, især når vi står i alvorlige situationer, som vi gør, hvis der kommer en virus igen. Så er det vigtigt at forstå alvoren i det, at I bliver nødt til at flytte dem væk her fra Jylland af. Og så er det vigtigt at lægge det pres, som jeg gør i forvejen. Jeg lægger til pres i tilfælde, der kommer de her ulovlige, eller de her ukendte viruser igen jo. Så er det vigtigt, at jeg lægger det pres, ligesom man gør mod de her russer i forvejen. Hvor man lægger det samme pres, som jeg gør. Jeg lægger det samme pres på Sjælland og på Fynborg. Det samme pres lægger jeg også for dagen herhjemme, fordi vi skal også have mindre om, at vi har altså landsdele, der skal vise hensyn til her, også i Danmark. I Danmark ikke også, det er ikke jo, i Danmark er en helhed, men vi har også inde i kernen af den land, der har vi altså landsdele, vi har Syddanmark, vi har Midt-Danmark, og vi har sådan, hvis vi ser i hele Danmark, perspektiv ned til det mindste detalje, så har vi altså også landsdele i Danmark. Indom det nu bare. Som vi også skal tage højde for. Og derfor bliver vi nødt til at få nogle hjælpepakker til at få bygget nogle flere bygninger, og lægge det tryk på de her Sjælland og Fynborg og Bornholmer, og lægge det tryk på dem danskere, vi har i udlandet, som skal tage hjem igen til Danmark. Det bliver de også rådet til. Det samme råder jeg også til at sørge for, at de kommer her tilbage og bor her i Jylland. Ja, bare på grund af en virus, ja, vi bliver nødt til at tage det her alvorligt, danskere og udlændinge og alt muligt. Og I bliver nødt til at, I har måske også landsdele, eller et eller andet regioner, et eller andet bængdom i andre lande. Og der bliver I nødt til også at bide det sure æble. Få dem til der, hvor de skal hen i de her, hvor de ikke får noget valg. Simpelthen Mette Frederiksen.
Simpelthen. Jeg ved godt, I godt kan lide. Vi har også nogle områder, hvor vi også godt kan lide. For eksempel, jeg har også områder, hvor jeg også godt kan lide. Og så skal man ikke kun pege fingre kun på det område. Vi skal pege fingre på alle slags områder i samfundet. Det vil sige, jeg ved godt, det kan være svært for jer handicappede og ældre medborgere, at I kan ikke få nogle personale til at passe på jer. Fordi det kommer ikke til at ske. Fordi hvis de personale, de skal også hjem og passe på sig selv. De skal hjem og passe på sig selv. Fordi de kan også blive ramt af den her virus. Der er ikke nogen, der skal have særlig tilladelse. Det provokerer os andre, til det vi også andre også godt kan lide. Det provokerer mig i hvert fald. Det vil jeg bare sige med det, Frederiksen. Jeg kan sammenligne det hele. Og ligesom I ligger det samme tryk, som I ligger på nuværende tidspunkt. Og jeg ved godt, at det har stået på i lang tid med den der krig der mellem, at man ikke bare kan. Det er det samme i generationen efter generation herhjemme i Danmark, har vi også haft de samme skænderier, eller hvor vi siger, hvorfor kan I ikke bare lade os videre være i fred? Ikke også? Vi er nogen, der prøver på at passe på i Jylland, på vores personlige måde, ikke også? Når vi står i alvorlige situationer til halsen med, at der får man ikke. Jeg bukker ikke under. Jeg ligger til samme pres, som I ligger på de der russere der. Samme pres ligger jeg også på sætterne og Fynborg. Jeg ved godt, jeg ikke har noget imod jer, men så prøv at se, hvad for pres der også, hvorfor man ikke bare lader os være her i Jylland. Jeg ved godt, I godt kan lide det her med at være her i Jylland. Men jeg bliver nødt til at desværre pille jer ned på det pedestal, ligesom vi andre vi bliver pillet ned på de andre områder, hvor vi også godt kan lide. Så må man også kunne forvente træls ting den anden vej rundt. Så piller jeg også ned. Jeg ved godt, det er det, at regeringen ligger op til. Men at vi skal passe på hinanden, og vi skal pilles ned på de få områder, i stedet for alle slags områder, der skal pilles ned på. Og jeg vil være ærlig samfundsborger, altså, det vil sige, at vi kan lave noget, som vi godt kan få hjælp fra personale af. Det er, at vi laver Skype-forbindelser. Vi laver sådan noget, som vi får en computer hver, og så må vi skiftensvis gå ud af vores lejlighed. Så må vi skiftens, og så skal vi sige, nu er der en på Skype, der skal, så får vi sådan bærbar udleveret. Så må du gå ud af din lejlighed, og så kan en personale sådan sidde og sige, nu må den gå ud af lejligheden. Det er nytænkning. For at de stadigvæk kan passe deres arbejde, de her personale, i sådan nogle alvorlige situationer. Jeg tænker nytænkning på, hvordan vi passer på hinanden. Hvordan vi hjælper steder og sådan ting. Det er, at vi laver sådan, at man får en bærbar eller en tablet udleveret samfundsmæssigt. Også selvom man er handicappet. Så må den her handicappede bare, den må desværre ikke. Det ved jeg godt, du sidder i kørestolen, men du bliver nødt til at selv lave din egen mad eller sådan noget. Desværre. Du bliver nødt til at lave din egen mad, selvom du er handicappet. Selvom du sidder i kørestol. Jo nærmest. Jeg tænker på, hvor vi andre også selv er blevet pillet ned, hvad vi også godt kunne lide. Så det provokerer os andre, man. Det er ikke okay at provokere hinanden i det samfund her. Vi har også noget, vi også godt kan lide. Også kunder. Især jeg kan godt lide at gå i byen til det sidste i mit liv. Og det er sådan. Jeg kan lide at bo i Esbjerg. Jeg kan lide at gå i byen til det sidste. Der bliver jeg jo også ligesom nippet lidt til at sige, nu holder man kun folk ned på den måde. Jeg prøver også den anden vej rundt. Så kan I lade være med at provokere os andre. Vi prøver at tage det her alvorligt. Så skal vi lægge det pres, der skal til. Men så husk, det ligesom med folk, de kan komme efter mig, bare på grund af et eller andet anden ting, så skal det ikke blive det. Man skal sgu også selv blive bedre selv i vores samfund. Så bliver vi andre automatisk også selv bedre. Husk det. Indtil videre, så er jeg en ansvarlig overfor Sabrina Omdøren, Claudia Olivia. Selvom de ikke kan lide det eller ej. Så jeg får de heller ikke noget valg, fordi der også er noget sikkerheds involveret. Indrøm det nu bare. Tilfælde, at man får på puklen i den vennekreds, som man gør. Både med at få taget briller, og man skal indrømme, at jeg ikke er deres biologiske far. Nej. Der er en grund til, at jeg er deres biologiske far. Indrøm det nu bare, efter den afsløring.
Og hvis jeg nu skulle få på de her træls pukler, som man får på, som I også giver os danskere, på grund af en virus, så må man forvente altså også noget træls til den anden vej rundt. Desværre i vores samfund. Så jeg er også den ansvarlige for det, jeg skal være en ansvarlig for, når jeg bliver udsat for Sofies sager, trusler om, jeg skal slås ihjel, hvis jeg ikke indrømmer sådan. Og jeg skal tage briller, hvis det er sådan. Der er ligesom en grund til, at der er biologisk far. Indrøm det nu bare, jeg kan da bevise det over for dig, Mette Frederiksen. Jeg kan bevise det over for så for vidt, og du begynder på noget lignende bare på grund af en eller anden virus, mand. Og det her sted, indrøm det nu bare, det her sted, det skulle da ikke lægge bedre selv, man. Lad det gå ud over os her i Jylland, med folk, der har domme og det der, man. Det er også en holdning, man kan have til samfundet. Så må man sgu også forvente noget den anden vej efterhånden. Man skal ikke stå og finde sig i noget. Så må jeg nødt til at gå ind og skære ind til benet, og være en ansvarlig over for det. Jeg burde være en ansvarlig over for, i tilfælde af, at jeg bliver udsat for sådan nogle ting her igen. Både med nedlukning og en, der hedder Silke, udsætter mig for trusler med, altså plus at få taget et par briller med en personlig del. Det vil sige, når man tager noget for mig på den måde der, som man tager, så tager jeg en ansvarlig rolle på mig med, jeg er en ansvarlig over for biologiske farer, som jeg er. Og det bliver I nødt til at forstå alvoren i det. Det gør jeg af min egen sikkerhed. Det må I forstå, regeringen. Der er noget, der hedder sikkerhed i vores samfund, indom det nu bare. Det er det samme, som jeg har på de her holdninger, på de her områder her. Nu man skulle da også lige komme ind i kampen, blive bedre selv. Også det, jeg vil sige, det her sted, det er åbenbart heller ikke bedre selv, indom det nu bare. Det her sted, hvor jeg er nu, der er det ikke skide bedre selv. Der er for de sjældne fløjen ind, og Fynborg fløjen ind her til det her sted. Det går ikke, når vi står i alvorlige situationer. Jeg lægger det pres, om man kan lide det eller ej, ligesom man gør dem på russerne. Så mødes man over med enten. I skal heller ikke ind og overtage vores land her i Jylland. Det er en ting, der sikkert, I skal bare presse væk her på Jylland af. Når vi står i alvorlige situationer, indom det nu bare. Okay. Ja, men folk, de har også lavet nogle sager gå ud over mig. De har lavet bare, ja, så må man altså, og så det der med at lade det gå ud over mig med, at jeg skal indrømme noget, som jeg ikke skal indrømme. Det kommer ikke til at ske, for jeg er også, der er altså noget, der hedder sikkerhedsområde, også på det område. Jeg er en ansvarlig over for Sabrina og Claudia Olivia. De bliver nødt til at få nogle CPR-numre af dem af sikkerhedsmæssige årsager, hvis jeg nu skulle få de her træls bukler, som I også giver os danskere. Og hele verden rundt, bare på grund af noget, I er frustreret at have ud af jeres hænder med viruser. Sygehoved. Bliver bedre selv, så bliver vi andre automatisk bedre. Indtil videre. Nej, det er netop nemlig lige præcis det der med, nej, det skal ikke gå ud over det og det og det. Jeg bliver nødt til at praktisere. Det skal heller ikke gå ud over os her i Jylland. Vi prøver at tage noget seriøst med viruser. De bliver nødt til at udryddes her fra Jylland af. Vi bliver nødt til at passe på jyderne. Jeg har ikke noget mod jer som personer, som sådan, men vi står altså nogle gange i de her alvorlige situationer med viruser. Derfor er det vigtigt at forstå, at det ikke er presset. For det udryddet herfra, det er det samme, ligesom man vil udrydde russerne fra Ukraine. Sådan har jeg også herhjemme. Her har vi altså også landsdel, vi skal vise hensyn til. Det er med det. Ja, det. Indrøm det nu bare, regeringen. Vi har altså landsdel i Danmark også. Det.